Nå, Mads, det var så femte, og hvad der kunne have været afgørende kamp, men ikke blev der alligevel. Hvordan har man det lige nu? Ja, men det er jo selvfølgelig ikke optimalt. Vi gik efter at vinde i dag, men tæt kamp, og i realiteten, så synes jeg måske, det fortjener nok, de vinder i dag. Vi spillede rigtig godt i anden periode, men tredje var lidt lige. Ja, det er svært lige at give en analyse på det, men det var selvfølgelig ikke det resultat, vi gerne vil have. Men vi er stadigvæk op 3-2 og har en ny kamp søndag. Man snakker tit om at slutspille desperation og ryggen mod muren og alle de der forflommede ord der. Kunne man mærke det på Esbjerg i dag? Jamen, jeg synes egentlig, at de sidste tre kampe har været rimelig lige spillet umiddelbart. Men ja, altså de kom der i dag for at vinde, og cadeau til dem. Vi kigger frem mod søndag, som du selv er inde på, mod i hvert fald én kamp mere. Hvad er det præcis, I skal have fokus på i overmorgen? Jamen, mange af tingene skal vi blive ved med at gøre på samme måde, og så skal vi lige stramme lidt op nogle gange i defensiven. Og jamen, ellers skal vi ud og spille lidt mere, som vi gjorde i anden periode, som vi har gjort i mange perioder i serien. Og så forvente en tæt kamp. Omkring opbakningen, der har været udsolgt flere omgange her i slutspillet i Herning. Er det også noget, I kan mærke på isen? Ja, helt sikkert. Altså, det er lækkert, at der er så stor opbakning i år. Det er helt fantastisk, så det er helt klart noget vi kan bruge.